Havarikommissionen har lavet denne lille video for at vise dig, hvordan du skriftligt skal indrapportere et havari eller en alvorlig hændelse via det fælles europæiske rapporteringssystem ICAS-2. Husk dog, at du altid straks og med ganske få undtagelser og inden for ca. 30 minutter telefonisk skal indrapportere et havari eller en alvorlig hændelse til Havarikommissionen. Når du skriftligt skal indrapportere et havari eller en alvorlig hændelse, så skal du ind via EU-rapporteringsportalen, og linket til portalen finder du på vores hjemmeside under rapportering. Når du har gjort brug af linket, så kommer du ind på denne her forside. Og her skal du først og fremmest gå over i højre side og trykke Report an Occurrence Without Registration. Og hernede, hvor der står på linket, Click here to begin. Så kommer du ind på første side af rapporteringssiden, og her skal du først vælge, hvilken myndighed du vil rapportere begivenhed til, og i dette tilfælde vælger du Danmark SRA, og SRA står for Safety Investigation Authority, altså Havarikommissionen, så jeg vælger Havarikommissionen. Så får du præsenteret to valgmuligheder. Du kan rapportere på egne vegne, og så gør du brug af Report on my personal behalf, eller du som repræsentant for en organisation kan vælge at gøre brug af Report on behalf of my organization. I dette eksempel der vælger jeg at gøre brug af I report on my personal behalf, altså rapportering på egne vegne, og trykker Continue. Så får du præsenteret en liste over de tilgængelige rapportformularer, som Havarikommissionen har udarbejdet. Og her skal du så vælge den rapport, som passer til din luftfartøjskategori eller til din begivenhed. Og du har derefter også to valgmuligheder. Du kan vælge at rapportere online, hvilket vi absolut anbefaler, eller du kan vælge at downloade en pdf, udfylde og så uploade pdf'en og sende den til Havarikommissionen. I eksemplet her, og også det, som vi anbefaler, gør jeg brug af online rapportering. Så kommer vi frem til trin 2 på rapporteringsportalen. Her får du præsenteret den rapport, som du nu har valgt, og de enkelte sider. Og det man først og fremmest skal huske at gøre i kraft af, at der er flere sider under en enkelt begivenhed, det er, at man heroppe i venstre hjørne kan trykke på Expand All. Når du har trykket på Expand All, så får man præsenteret også undersider til enkelte af overskrifterne. Her er der ikke undersider til denne rapport, det kunne den have været. Vi har øverst begivenheden, derunder har vi nogle undersider, URS og Event og Reporters Description, altså til sidst din beskrivelse af hændelsesforløbet. Man udfylder en side ad gangen, og man kan scrolle, som du kan se her til højre, og det kan man på de enkelte sider. Når man er færdig med at udfylde sin rapport, så trykker man på Continue. Så kommer du frem til trin 3. Her kan du vælge at uploade vedhæftninger. Det kunne fx være et videoklip, dokumenter eller billeder. Når du har uploadet den dokumentation, som du ønsker at vedhæfte, så trykker man igen Continue. Så kommer du frem til trin 4 på siden, og her taler vi om personal details, og i en parentes står der optional. Det gælder dog ikke for indrapportering til Havarikommissionen, fordi rapportering og kontaktdetaljer er mandatory, og det er de her to årsager. Punkt 1. Ved at indtaste kontaktdata, så får du fremsendt en kvittering, og du får også fremsendt et link, så du kan se den fremsendte rapport. Derudover vil vi som Havarikommission også gerne kunne etablere kontakt til dig, skulle vi have spørgsmål til den fremsendte rapport. Så man udfylder personal details, kontaktdata, og når man er færdig, så trykker man Submit. Når man har trykket Submit, bliver rapporten fremsendt til Havarikommissionen, plus at du får fremsendt en kvittering. Til sidst er der blot at sige tak, fordi du kiggede med på den her lille introduktion til ICAS-2.